Eller den står på den anden side. Nej, vi har også 2 normale. Anders! Anders! Hej, Anders! Jeg kan det ikke. Hvor jeg så Anders? Ja. Det tænker jeg. Vi lader på, at du ikke gør det nok. Jeg tror, vi optager det hele. Jeg kan stå der. Hvorfor står I op på cyklerne og holder på hinandens skuldre? Så kan I vinke med den ene. Jeg vil gerne hjælpe. Meget vigtigt, jeg ikke får rigtig igen. I må godt klappe den unge dame helt i mål. Det er rigtig, rigtig flot løbet. Ej, hvor er det sejt. Hvor er det sejt. Og vi skal lige huske, at vi skal aflevere chipsen, selvom vi er ved at være forpustet af alt muligt andet, så skal det bare med ind. Det var første løber. Kanon, og så med den alder. Hvad skal det ikke blive til? Det skal også være til klub Aner. Nå, det er godt. I har taget navne på nogle dame, ikke? Nu kommer der så et rødt nummer, og det må jo så være den første 5 km, der er på vej i mål, tror jeg. Sådan. Sejt. Det er kun 2 års, har I lige at vide. Mit ur, det går ikke så hurtigt, så jeg troede, det var 5.
Ja, så kommer der lige et par stykker mere. Det er nok også nogle 2 kilometer, tror jeg. Skal jeg passe på, hvad jeg siger. Giv dem en ordentlig klapper. De er på vej i mål. Det var bare så flot. Og så har vi 5:31, der også er på vej i mål. Flot. Og flere af de unge mennesker kommer dernede nu med de røde numre på. Lad nu være fald. Giv den en skalle, piger og drenge. Kom så. Helt over målstregen. Yes. Så kommer der et par fodboldspillere ind også. Det er jo sejt, de også kan løbe. Og mens vi venter nu på de næste løber, der er på vej i mål, så kan jeg jo lige nævne, at der er jo også lodtrækningspræmier, og man kan gå hen til Nordea-teltet og se, om ens nummer er trukket ud. Og vi har en masse, der har sponsoreret en hel masse ting ud over Nordea og Gladsaxebladet. Så har Eva sko på Buddingetorv, Søborg Guld og Sølv på Søborg Hovedgade, der er Fløre, Blomsterdesign, det er Hvide på Søborg Torv, Sportsmaster, Søborg Hovedgade, det er Skjold Burene, Buddingetorv, det er Angelina Bagsvær, det er en blomsterforretning, Atlas Fitness har givet 3 præmier også, Gladsaxe Sportscenter, Stikker Reklame, Nordea, og så har Café Figret, Søborg Hovedgade, og det er Danbolig Søborg Hovedgade, Bog og ID Søborg Hovedgade, Grammys House Søborg Hovedgade, Ami Blomster på Buddinge, nede på Buddingetorv, og det er Madbiblioteket og mange flere. Så vi siger tusind tak til alle de glade givere, som har været med til at gøre det her lidt festligere. Der er som sagt 160 lodtrækningspræmier. Og Kvickly har jeg ikke nævnt endnu. De har også leveret nogle rigtig flotte poser. Så hold øje med jeres nummer, når I kommer i mål, og se om I er blevet trukket ud til at være en af de heldige, der har vundet en af de 160 præmier, som vi deler ud i dag. Og Lokalhistorisk Forening, de har faktisk givet 10 CD'er også, eller DVD'er hedder det jo i dagens Danmark. Der kan man se en hel masse om, hvad Lokalhistorisk Samfund, hvad det er, de laver. Og tro mig, de er meget aktive og har en stor forening, vel nok den største voksne forening i øjeblikket i Gladsaxe Kommune. Så der kan man se rigtig, rigtig mange ting. Men tag DVD'en med hjem og kig i den, ellers så kan den formidles købes hos Lokalhistorisk Forening. Så hvis man har interesse i det, så henvend jer til at finde dem på hjemmesiden eller her i Gladsaxe Kommune. Og nu begynder løberne sådan rigtig at komme ind. Det ser rigtig flot ud, og der bliver delt masser af medaljer ud til de unge mennesker. Så det er bare rigtig godt. Vi skal lige stoppe ham der. Vi skal stoppe ham der. Vi skal lige huske, at når først man er kommet forbi målstregen, så må man ikke gå derud igen. Heller ikke selvom man venter på mor. Risikerer man at starte løbet en gang til, så kan man løbe en omgang mere. Det er selvfølgelig også okay. Og alle skal selvfølgelig huske, at de skal aflevere chips. Det er jo rigtig, rigtig vigtigt, at chipsene bliver afleveret. Og der kommer stadigvæk masser af unge mennesker i mål. Det er dejligt at se. Og til alle de unge mennesker, der kommer i mål nu, når I nu har fået jeres medalje, og I vil hen og se, om I har vundet en præmie, og I har afleveret jeres chip, og I har fået noget frugt, og I har fået noget vand, så har I mulighed for, sammen med far og mor, om at komme op i sportscenteret. I sportscenteret,
så er det sådan, at her klokken 11:30, der vil borgmester Karin Søberg Holst igen holde en åbningstale, og det er oppe i sportscenteret, hvor hun vil sige lidt om formentlig udendørs svømmebassinet, som der er gratis adgang til i dag, og plus der foregår en masse andre sportsaktiviteter deroppe, så der har man mulighed for at komme op bagefter. Ja, jeg skal lige gøre opmærksom på, inden at I fiser alt for hurtigt af, når de første 5 og 10 km kommer i mål, så vil der blive overrakt en præmie til den bedste på 5 km for dame og mænd, og det samme gør sig gældende for dame og mænd på 10 km. Så hvis man er vinder der, så skal man jo aldeles ikke fise af, fordi vi har en lille ting til jer, som vinder af 5 og 10 km. Der kommer stadig masser af løbere i mål. Alle har ret til at få en lille knapper det sidste stykke. Tag godt imod løberne, der er på vej i mål. Og der var en mor, der var rigtig glad for, at datteren også kom i mål uden at falde og får til en medalje. Fortjente medalje. Flere unge mennesker, medaljer. Det er rigtig rart at se alle de mennesker, der kommer farende her op mod målstregen. Ja, og der kommer stadig en masse løbere i mål. Det er jo rigtig rart. Og der bliver arbejdet på sagen for at få afleveret chips. Det er flot. Det er rigtig godt, så vi er fri for at skrive til jer efterfølgende.
at I skal sende dem til mig. Jeg har jo registreret jer, så jeg ved, hvem der ikke har afleveret. Man kan selvfølgelig også betale sig fra det. Hvad var det? 500 kroner, tror jeg, det var per tips, hvis man ikke afleverer. Det er nok lidt overdrevet, men det koster penge faktisk. Der kommer stadig en masse børn og voksne i mål. Der kommer jo stadigvæk en fantastisk masse løber ind, men med over 650 deltagere, så skal der også komme nogen i mål hele tiden. Og nu er vi jo så spændt på, hvornår den første 10 km løber kommer. Det varer forhåbentlig ikke så længe. Eller, der skal nok være nogen, der er hurtige på den 10 km, så det varer nok ikke så længe alligevel. Og stadigvæk er unicykler her, og unicykler, det betyder, at man kører på et hjul, og klubben har i Gladsaxe, som hører til nede på Høje Gladsaxe, nede i Høje Gladsaxe, hvor de træner blandt andet nede i byens arena. Der kan man finde dem, og ellers så kan man finde dem på nettet, hvor de jo vil reklamere for deres ethjulede cykler. Jeg er ret sikker på, at allerede i dag vil I kunne få noget information omkring ethjulede cykler, hvordan man gør, og man kan måske ovenikøbet nå at prøve det. Hvis man ikke kan nå at prøve det her, så kan man prøve det op i Sportscenter, hvor de vil være på vej op til om ganske kort tid, hvor de så også vil lave lidt opvisning, og jeg har set dem optræde med tre, der sidder på 2 cykler, ethjulede cykler. Det er jo ret imponerende, men helt sikkert at holde balancen. Jeg synes, det er rigtig flot. Jeg synes i hvert fald, at hvis I skulle have lyst til det, så prøv det. Det er en rigtig sjov ting at gøre. Og stadigvæk, efterhånden som I kommer i mål, så husker I at aflevere chips. Det er rigtig vigtigt, at vi får chipsene sat ned i spanden igen.
Og selvom man er blevet kørt rundt, så har man fortjent en medalje. Alene det, at far og mor har givet sig os med, det har der været rigtig godt. Og så har vi også Lisbeth i mål. I husker, I stadigvæk skal aflevere chips, så kommer den første tohjulede cykel i mål. Ej, hvor er det bare sejt. Det er så sejt. Man har cyklet hele vejen rundt. Flot. Så har jeg hørt, at første 10 er på vej, han kommer der. Det er 888. Sådan, flot. Og den første 10'er, han husker lige inden han løber herfra, at han jo skal have modtaget en præmie som den første mandlige 10 kilometer. Og det vælter stadig ind med en masse mennesker, var det dejligt at se. Alle de unge kommer også nu. Og Lasse, som var den første i mål på 10 km, han løb på 31 minutter. Lige en anelse knap over. Så det er jo en rigtig flot tid at løbe på. Og jeg kan se herovre ved medalje, med Nordea, der er masser derovre, se om de har vundet. Og som sagt, så er der altså 160 personer, som har vundet en medalje, eller vundet en præmie. Så kig efter herovre, om I kan finde jeres nummer over på tavlen. Og så henvend jer til de søde mennesker, der står i teltet. Stadigvæk, hvis man går i sportscenteret og skal være med til åbningen af svømmebassinet, udendørsbassinet deroppe, så er der en mulighed for at købe en bolle og en kop saftevand til børnene, eller kaffe eller te til de voksne. Vi har lige fået indleveret nogle nøgler, som har ligget lige her i målområdet. Om det er nogen, der er blevet lagt inden man løb, eller om det er nogen, man har tabt, så kan man komme hen til speakeren her. Han har nøglerne i lommen, eller i hånden. Ejermanden er fundet, så nu kan han køre herfra. Han er også ude at løbe, så det er jo velfortjent, at han så kører herfra, når han er strukket af. Der kommer stadig løber i mål, det er rigtig flot. Og der er stadig masser af unge mennesker. Ikke gå ud over målstregen igen, søven. Sådan. Husk at aflevere jeres chip. Hov, Andreas, kan vi ikke give nogen dame med alle der? Hun skal ikke sådan snige sig væk, vel? Og vi husker stadigvæk, at vi skal tage chips af, når vi kommer i mål, for vi skal huske at aflevere dem.
Og så kom raceren her. Det var flot. Og der kommer stadigvæk en masse løbere. Husk, at de skal aflevere chips. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at chipsene bliver afleveret igen. Det gælder alle, både børn og voksne. Vi husker også at benytte vores lokale erhvervsforretninger og alt muligt andet her i Gladsaxe. Det er dem, der velvilligt har sponsoreret rigtig mange af vores gaver her. Ja, det kunne da godt være, at vi skulle bede de der chipsfolk om at gå en anelse længere tilbage. Så hvis der nu kommer en, der ræser ind her, men ikke bliver løbet ned, det ville jo være smadret ærgerligt. Så jeg synes, at I alle sammen har været rigtig, rigtig seje. Alle unge mennesker der. Det er rigtig flot løbet. Og der kommer stadigvæk unge mennesker farende hoppe af. Ja, kom til det sidste stykke. I bliver klappet i mål. Det er boldspillere nede fra IF Flytoften, kan jeg se, som har været ude at løbe i dag. Så nu kommer der en stormet her. Det er nok nummer 2 på 10 km. 824, som jeg ikke lige ved, hvad mærke lige nu, men det ser vi på resultatlisten. Det er sådan, at resultatlisten jo allerede faktisk ligger på nettet nu. Der kan man altså gå ind og se sine tider. Men vent nu med lige at stå koldt vand i blodet, inden I måske opdager, at der er en fejl, så skal vi lige have mulighed for at rette den. Og jeg vil tro, at i morgen så er den så meget tilrettet, så alle de tider, der ligger derinde, det er de rigtige tider. Og nu kan jeg se, at nu kommer flere 10 km løber i mål. Og vi mangler vist stadigvæk den første kvinde på 10 km kommer i mål endnu. Men vi får da se, hvad der sker. Ja, for alle tilskuerne, der står her, kan I godt prøve at lægge nakken tilbage og kigge op i luften. Så prøver I at puste skyerne væk. Når I så har gjort det, så kigger I ned på jeres sko, om I har afleveret jeres chips. Og hvis I ikke har det, så bukker I jer stille og roligt ned og piller den af og kommer hen og afleverer chipsen til os. Tak. Jeg tror, det var den pukkelrykkede bestyrelse, der kom der fra IF Flytoften. Det var i hvert fald formanden, der var slet i mål. Så han må jo foregå med et godt eksempel som formand. Og der kommer stadig en masse unge mennesker i mål. Og det er ikke helt den yngste, men næsten der kommer der. Ej, hvor er det sejt. Giv hende en ordentlig klapper. Og hun skal have en medalje. Og det er bare så sejt.
Så kommer der lidt flere af de her 10 km løbere, de er på vej i mål nu også. Og nu er den heller ikke helt væk, men så... Det er fint. Men har du fået medalje? Den skal hjem i skabet, Henning. Prøv hvis vi ses på hul. Ja, og så er det lige bare, du skal... Det var løbe. Sidste år, vi kunne op om det, vi gjorde sidst. Ja, så vi har penge hen, og den anden bare rundt om rundt. Ja. Så er det til glæder, så hele vejen ude om biler. Ja, jeg er ikke sikker på, at jeg vil gå så langt væk. Jeg må lige gå tilbage igen. Jeg er ikke sikker på, at mikrofonen kan trække så langt væk, som jeg går. Jeg tror efterhånden, vi er ved at have de fleste 2 og 5 km i mål. Og så er det faktisk kun de lange løbere, der mangler. Ej, der kommer en enkelt 5 km længere dernede. Det er flot. Og en 10 km løber, der kom der. Det er 10 km løber, og en 5 km løber kommer der kommer så også en af de helt unge 5 km løbere nu. Sådan, det er bare så sejt, og der kommer en i vognen der, og det er der ude at løbe 10 km, er jeg helt sikker på. Sammen med farmand. Er den første kvinde på 10 km, der kommer i mål? Det tror jeg, hun er. Ja. Det var ikke den første kvindelige 10 km løber, der kom i mål der. Snyd og bedrag. Der kommer flere 10 km løbere i mål. Det kan godt være, at den første kvindelige 10 km har smuttet for mig. Men så må jeg bede Rasmus om at lige tjekke resultatlisten, om der skulle være dukket en kvinde op på 10 km. Det er sådan, at nummer 1 på 10'eren for damer og herrer, og nummer 1 på 5'eren for damer og herrer, de skal have overrakt en kurv lige her med et øjeblik, som venlig er sponsoreret af Kvickly. Der går lige 5 minutter, så er der præmieoverrækkelse til vinderne på 10 og på 5 km, og det er henholdsvis damer og herrer. Jeg skal bare lige have tjekket på resultatlisten, om det nu er de rigtige. Og der er kamp til stregen. Ingen vil overgive sig, det er jo herligt at se. Husk at aflevere jeres chips. Det er vigtigt, at I får afleveret jeres chips, hvis I vil ude at løbe.
Der kommer 10 km her. Og der kommer et par 5 km stadigvæk. Var det flot kæmpet. Og vi skal helt hjem i mål. Sådan. Jeg gentager, alle dem, der har løbet 2 km, der får børnene medaljer, og så er der lodtrækningspræmier. Det er kun med vinder til vinderen på 10 og 5 km. Der kommer stadig 10 km løbere. Jeg tror, at den første kvindelige 10 km løber er på vej i mål nu. Jeg tror det. Vi kigger på listerne. Efterfølgende, det er flot løbet. Og man skal ikke rende så langt, men der vinder af 10 km eller af 5 km. Der kan lige nå at strække det i dag. Og der kommer flere boldspillere på vej i mål. Eller det kan også være en løber, der er med det med en boldklub. Og alle har kigget ned på sine fødder, om de har afleveret chipsene. Det er vigtigt, at alle afleverer. Vi skal bruge dem igen i næste uge, faktisk. Ikke her i Gladsaxe, men et andet sted på Sjælland. Kommer stadig 10 km løbere i mål, og jeg tror, at nummer 2 10 km er på vej nu af kvinderne. Og hun har løbet til musik hele vejen, så det er gået rigtig godt, tror jeg. Og jeg kan så se, at det er fra karateklubben. Der er jo rigtig mange klubber, der har tilmeldt sig. Gladsaxe HG er her. Gladsaxe Judoklub er her. Så lige karateklubben også var her. IF Bytoften er her. Bagsvær Atletikklub er her. Jeg håber der på, at det kan blive en trend, så vi kan få så mange klubber med som overhovedet muligt. Fordi selvom man er holdspiller eller boldspiller, eller hvad man nu kalder det, judokæmper eller noget andet, så kan man jo sagtens løbe et motionsløb, og om ikke andet så for at vedligeholde formen. Det er også vigtigt, selvom man er ikke så atletik-minded, at man er i god form, og det gælder til alt sport selvfølgelig. Nu er det snart lige før, jeg tror, at det er mindstemand, der er på vej i mål. Det er bare så sejt, fyldt med far og mor. Jeg tror, Andreas er klar til at give en medalje.
Og der er smuttet lige en 10 km ind foran, det er så også okay. Så kom de også i mål, det var flot. Det er bare så sejt. Og vi husker, at vi skal have afleveret chips. Og den, der sætter så meget fart på her til sidst, skal kun ikke falde over måtten, og falde over den, der står her i målområdet. Jeg skal nok holde mig væk, fordi jeg har prøvet at løbe derind og løbe ind i mig, og det er ikke rigtig rart. Nu var det ikke så længe, der var sørmer en lille mere der. Ja, når vi nu er ved at være færdige hernede, så er der en mulighed for at gå en tur i sportscenteret og være med til åbningen af friluftsbadet. Jeg kan se, at vi nu har løbet i 51 minutter, og der kommer stadigvæk løber i mål. Det er så sejt. Ja, men helt sikkert kan løbe 10 km. Jeg vil ikke påtage mig det mere i min alder. Der er bare nogen, der er for seje og gør det alligevel. Ja, så er vi klar til en lille præmieoverrækkelse. Også selvom de sidste ikke er lige kommet i mål endnu, kan vi jo godt præmiere dem, der er kommet først. Og Andreas har lovet at hjælpe mig med at overrække på 5 og 10 km. Og jeg kunne godt tænke mig at se Erik Sobel herhenne. Og han løb 5 km og blev vinder på 5 km, når han løb i 16:55. Har vi Erik her? Der kommer stadig en masse løber i mål. Hvis du bare stiller dig hen ved siden af Andreas, så vil jeg være glad. Og vi skal lige have det kvindelige modstykke, det er Sara Schultz. Hun løber i 18 minutter rent. Ja, Sara. Så tror jeg, det er de rigtige vinder, vi har fundet her. Det håber jeg i hvert fald. Og Andreas, vil du tage en kur og overrække til Erik? Og det er en kur, der er sponsoreret af Kvickly. Så nu har du været ude og bruge en masse krudt og energi på en hel masse ting, så nu kan du gå hjem og fylde maven op igen med noget godt, kan jeg se. Jeg kunne godt bruge chokolade, men du får den. Tillykke med sejr. Og så har vi Sara, og Sara er fra den lokale atletikklub, kan jeg se. Det er i hvert fald den trøje, hun bærer, så jeg formoder, det er rigtigt. Og hun har så lært, at hun skal ikke have overtøjet på, hun skal stå i sin klubdragt, så man kan se, hvem det er. Men skidt. Sara, hun vinder i tid med 18 minutter. Tillykke med det, Sara.
Og det var så 5 km. Så skal vi have Lasse Storegård. Han vandt 10 km i 31.02. Og så skal vi have Trine Henriksen. Og Lasse, han vinder med 31.02. Og Bubbe vil selvfølgelig overrække en lille godtepose, der også er sponsoreret fra Kvickly. Og jeg skynder mig hen til Lasse og siger tillykke. Og Trine Henriksen, hun løber i tiden 46.28. Og der skal vi selvfølgelig også lige have taget et billede. Fordi det er jo vigtigt, at vi kan se, hvem de forskellige er. Jeg synes, jeg skal give dem en rigtig stor klammer for det, at det er rigtig flot, det de har lavet her i dag. Og mens alt det her er foregået, så kommer der stadigvæk 10 km løber på mål. Det er jo sejt. Og alle har også husket at aflevere deres chips. Ja, de er ikke til at spise de chips der, nej. Man får dårlig mave og en regning, så spiser dem. Husk, at op ved hjemmeværnet, som er velvilligt stillet op her i dag, udover at de har hjulpet med de samariterting, så har de også en masse frugt. Vær sød og gå op og tage et stykke frugt. Det er sundt med frugt, efter man er ude at løbe. Det er jo kun vinderne, der har fået noget usundt, men alle de andre, de skal op og have noget sundt. Der er pære og bananer i store guldmedaljer, og der er vand. Husk, der også er præmier til nogle af jer, i hvert fald 160 af jer er der præmier til. Så hold jer til. Og der er også alle sådan, hvis man ikke har vundet en præmie, så kan man også få en nøglering. Så hvis man går op og siger, at man ikke har vundet noget, så må man godt gå op og hente en nøglering. Og jeg kan se, at der er nogen, der har taget hæppekoer med her. Det er nogle af de seje fra Bytoften, der er ude at løbe langt. Nu vil jeg ikke kommentere, hvad Thomas han står her og siger, at han gerne vil løbe 10 km, så jeg må hellere lade være. Men hvis man lige skal nå at have et billede af Andreas, eller man skal have en autograf fra Andreas, så er det nu, for Andreas er på vej hjem for at læse. Han skal til eksamen i morgen. Han har velvilligt stillet sig til rådighed hernede på timer. Han synes nok, han trænger til det friske luft, inden han skal hjem og læse videre. Vi løb faktisk det meste af vejen. Han havde lige en pause nede ved Lyskry, og siger, og nu kommer der nogen foran mig, så begynder han bare at løbe, mand. Det ville han bare ikke. Selv op på starten, der lundede det hele vejen. Ikke noget med hans styr. Nej, fordi der var ikke så mange, der kom over. Der kommer stadig masser af løbere i mål. Ja, masser. Der kommer helt tiden jævnt nogle løbere. Nu er jeg spændt på, hvornår vi ser bagerste mand i bagtroppen. Fordi når han dukker op, så er der ikke flere løbere. Så vil jeg så opfordre jer til at gå en tur op i sportscenteret, hvor der er åbning af udendørs svømmebassin. Og hvis klokken ikke allerede er ved at være 11:30, så kan I måske lige nå at komme derop og lige høre Karin sige på bevægninger deroppe også. Og så kan I i øvrigt komme gratis på sengen. Jeg tror, at vandet er varmt i dag, og det nu er så koldt oppe i luften, så er vandet varmere at hoppe i.
Også ikke optaget. Ja, Emily. Ja, og for hvis man er i tvivl om, hvorvidt hvad tid man har løbet på, det kan vi ikke lige oplyse hernede nu, men når I nu kommer hjem, så kan I gå på nettet, og I kan finde det på FIG's hjemmeside, det er fig@gladsaxe.dk. Der vil være en henvisning til Gladsaxe-løbet, og hvor man kan se startlisterne og resultatlisterne. Så tiden står der, men tro mig, i morgen, så er vi sikre på, at alle tider er tastet rigtigt ind. Der kan godt være sket nogle smutter, der skal justeres herfra, og det gør vi så i dag. Og vi har stadig løbere, der er på vej i mål. Det er sådan, at for den der tilbage har pladsen, der må man godt komme op og nappe et ekstra æble. De er ikke skåret ud, så man kunne måske gemme det til det senere i eftermiddag. Så I er velkommen til at komme og tage et æble ekstra. Så er det bare så tempoet ned. Min trøje har jeg spist op. Det var da jeg havde løbet de første 5 i små snære. Ja, ja. Hvor er Emily? Ja, hans nummer blev trukket ud. Andreas, kom! Jeg kan se, at
Der er fundet en lille radio her, Samsung, her på græsset med et par øretelefoner i. Er nogen, der mangler den, så kan de komme og hente den. Jeg kan også se, at der er stadig præmier, der mangler at blive afhentet.